Hermed en gennemgang af Konfirmandcenterets hjemmeside. På alle vores tre sider, minikonfirmander, konfirmander og særlige behov, findes idébasen. Og idébasen er det centrale på vores hjemmeside. Den vil jeg vende tilbage til. Derefter følger det gule felt eller gul-grønne felt, og her findes det mere statiske ting. For eksempel, hvis I går ind under om, vil I kunne finde alt omkring konfirmationsforberedelse, hvordan man tilmelder sig, anordning, vejledning til anordningen, GDPR, kommunikation, indskrivning osv. Går vi længere ned på siden, kommer alt det, hvor man kan sige, at vi som centret gerne vil sælge med gåseøjne nogle ting til jer. Altså det kan være aktuelle ting, eller det kan være ting, som vi synes er vigtige at bringe frem lige nu her, hvor konfirmationsforberedelsen er startet. Det skifter hen over året. For eksempel her bringer vi noget omkring samfundssind sat over for næste kærlighed. Vi har hernede en aktivitet om det i orden, om sexisme og Sofie Linde. Og vi har nogle corona-aktiviteter liggende længere nede på hjemmesiden og en årsplan, som man kan bruge til inspiration eller som man aktuelt kan tage fat i lige nu og her. Går man over i højre side, er der også en række statiske ting. Det vil dog sige, at andagten bliver skiftet ud hver uge. Det er søndagens tekst, som er vinklet specielt til konfirmander, og det vil altså sige, at hver uge kan I gå ind og hente en andagt, som passer til temaet. Her er også henvisning til en webshop, henvisning til det undervisning, som vi i øjeblikket kommer rundt i landet med, eller det kan være henvisning til Kirken Underviser, et artikelbaseret blad, hvor vi tager emner op. Nederst er vores nyhedsbreve, og I kan simpelthen tilgå alle nyhedsbreve, som vi har skrevet i løbet af året, helt tilbage til 2017. Og det er jo tematiske emner, som er aktuelle i den tid, vi er. Nederst kan I simpelthen tilmelde jer nyhedsbrevet, sådan at når brevene kommer ud, at I så vil få dem i jeres e-mail. Hvis vi går op og kigger på søgedatabasen heroppe, så består den først og fremmest af en række emnesøgninger. Det er de emnesøgninger, som sådan er normalt at finde i forskellige undervisningsmaterialer. Klikker man på Gud Fader, så dukker der en række aktiviteter op. Hvis man gerne vil kigge på Guds billeder, så kommer man længere ind og kan se nogle mere detaljeret ting omkring Guds billeder. Tager vi, hvordan er Gud, så er der beskrevet et mål, hvad det egentlig er sigtet med opgaven, og derefter er forløbet beskrevet. Og så står der for eksempel her, at der skal åbnes nogle ark, og hvis man gerne vil bruge aktiviteten, så kan man altså hente arkene, og dermed er man i princippet klar til at gå i gang. Når man har valgt ud her, så kan man altså også herovre i højre hjørne vælge, om man vil have de udvalgte, de mest viste, de nyeste eller de ældste. Og de udvalgte er dem, som vi sådan specielt anbefaler og har erfaring for virker. Man kan også vælge, og nu går vi lige tilbage til forsiden, man kan også vælge at søge på ord. For eksempel kunne jeg godt tænke mig at arbejde med den barmhjertige samaritaner, eller lignelsen om den barmhjertige samaritaner. Så jeg vælger altså Lukas 10, og her dukker der så en række aktiviteter op. Når det er sket, kan jeg så gå ind og sige, jamen, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det skulle være henvendt til konfirmander. Jeg kunne godt tænke mig, at det skulle være et løb. Og i det øjeblik, jeg har gjort det, så finder den frem til der, hvor vi har et løb. Det kunne også være, at jeg gerne vil se en video, så jeg trykker på YouTube, og så kommer de videoforslag op, som passer til det givne tema. I kunne også vælge at sige, at det skal foregå i kirkerummet, og på den måde ligesom finde aktiviteter, der passer til en given lokalitet, og på den måde så se, hvad kan jeg finde her, som passer til den form. Hvis I går over på minikonfirmandsiden, vil I kunne finde nøjagtigt det samme. Her vil der blot ske det, at i det øjeblik, at I søger på et givet emne, at så er de lyseblå, og dermed er de altså henvendt til den givne målgruppe. Hvis vi tager sådan en som Jesus Kristus, så kan vi gå ind og tage en dåbsquiz. Og her vil vi så kunne se, at der sker noget specielt på minikonfirmandsiden, nemlig at der er nogle ord i teksten, som er understreget,
og det er for at forklare, hvordan man kan tage fat i begrebet dåb med børn. Her er der så kort sagt beskrevet, hvad man kan sige for at beskrive, hvad dåb er, og der er også en kort teologisk refleksion. Det er for at understøtte de medarbejdere, som arbejder med minikonfirmander, som ikke altid har den samme teologiske baggrund. På særlige behov finder I også nøjagtigt det samme. Her vil der ske det, at i øjeblikket, at I vælger en given aktivitet, det kunne være en bøn, så vil I kunne se, at farverne her går på den målgruppe, altså at det er børn i en bestemt alder, konfirmander, men når det er på denne side, så er de alle sammen rettet imod børn med særlige behov. Og for at få det uddybet, så kan man altså gå ned på siden her, og der kan man så se, hvilken sammenhæng at det er blevet brugt. Aktiviteten er lavet for udviklingshæmmede konfirmander med og uden talesprog. Vi går tilbage til konfirmandsiden for lige at kigge på den her menu igen. Udover at vi har her en side om alt det generelle, så har vi altså andagterne her. Her kan I finde andagterne til kirkeåret. Vi har noget omkring ressourcer, hvor man blandt andet kan finde årsplaner. Alt materiale, der er udgivet omkring konfirmationsforberedelse. Ressourcepersoner, som man kan tilkøbe sig til hjælp i sin konfirmationsforberedelse. Fjernundervisning, som specielt er blevet brugt i forbindelse med coronatiden. Film- og musikvideo osv. osv. Kateket.dk er en del af det her, og Kateket.dk er jo en lille app, som vi har liggende på en anden platform, og den kan konfirmanderne tilgå og bruge i konfirmationsforberedelsen. Hvis vi går ind på faste og dåb, kan vi se her de 6 aktiviteter, som er beskrevet, og som du derfor som underviser har en mulighed for ligesom at sætte sig ind i, inden du bruger den i konfirmationsforberedelsen. Her finder vi testen, er du kristen, og vi finder også billeder på dåb, og den film, som hedder Få luft. Og på den måde så kan man altså som præst forberede sig på sin konfirmationsforberedelse og så bruge appen, uden at konfirmanderne egentlig ved, hvad det handler om, før at I introducerer det. Man kan også under værktøj finde en række pædagogiske værktøjer og en række lavpraktiske værktøjer, hvor I simpelthen kan finde banale ting, som hvor finder jeg billeder, eller grafisk leg med ord, eller henten YouTube, eller noget om Facebook, eller filmstriben osv. Så på den måde så er der mange muligheder, og der er ikke andet at gøre end at gå på opdagelse. Og mangler I noget, så skriv eller ring. Vi sidder parat hver eneste dag og er klar til at hjælpe jer, når I får behov for det. Men det er vigtigt at understrege, at Konfirmandcenterets hjemmeside er båret af brugerne, og det vil sige, at når I så har en god idé eller har brug for en god idé, så kontakter I os enten ved at levere en god idé, som vi så kan præsentere på siden, eller ved at spørge os, om vi ikke kunne udvikle en given idé eller en tilgang. God fornøjelse.